André Tisakov, årets spiller i Rødovre Mighty Bulls. Stort tillykke med det. Ja, mange tak. Og hvis vi kigger rigtig godt efter, så kan vi faktisk se en person, du rigtig, kender rigtig godt. Ja, det er min far. Ja. Han har også fået den engang. Hvornår fik han den? Måske i 98-99, da de vandt guld sidste gang. Ja, okay. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få den med i kameraet, det hele? Den her kæmpe store Herbert Knox-pokal her. Hvad siger kameramanden? Jeg vil lige prøve at suge hen over den her lidt. Over spiller Rødovre. Hvad er det for fornemmelse, man får der? Ja, det er jo en meget dejlig fornemmelse. Så jeg vil bare sige mange tak til mine holdkammerater, fordi de valgte mig. Ja. Ja, for der er jo det unikke ved den her, det er, at det netop er holdkammeraterne, der stemmer på hinanden her. Ja. Og trænerne i øvrigt, så det må være en særlig ære at få sådan en af medspilleren her. Ja, men det er det også. Mm. Og så går du så ud og sætter kronen på værket i dag med en scoring også. Ja. Hvad sker der? Prøv at fortælle lidt om din scoring her. Altså, jeg får en breakaway, hvor jeg bliver hævet ned. Mm. Så dømmer dommeren straffe, som jeg så sætter imellem benene på målmanden, som ellers har stået en rigtig god kamp, synes jeg. Ja, det havde han faktisk. Han stod fantastisk, den målmand fra Gentor, den finske målmand der. Ja. Hvad havde du planlagt fra starten af, hvordan du ville sætte den? Ja, jeg plejer altid at have en plan. Mm. Så. Og den holdt hele vejen hjem den her gang? Ja, det gjorde den. Mm. I fik også lige en information her til spillermødet lige efter kampen, med at den nuværende direktør holder op. Hvad er det for nogle tanker, der går igennem hovedet på jer? Mm. Så, men det må vi desværre ikke kommentere. Nej, det må jeg ikke kommentere. Det er fint. Så er der jo en meget lang sommerferie. Hvad skal der ske for dig? Tror du, der er selvfølgelig meget, der kan komme i spil og sådan noget, men hvad tror du selv, der kan ske for dig? Eller hvad skal du gå og tænke på nu? Altså, jeg glæder til, min familie kommer tilbage i hvert fald. Mm. Så det glæder mig virkelig til. Det er længe siden, jeg har set den. Mm. Og så skal vi sikkert på ferie og slappe af. Det har jeg tænkt på længe nu. Ja, okay. Det har der ikke rigtig været plads til her. Nej. Nej. Men så skal du i gang med noget forhandling også, sådan noget. Hvad du skal have planer til næste år? Du har ikke 2 år i kontrakten? Nej, min kontrakt udløber nu her. Har du selv gjort dig nogle planer? Jeg skal ikke spørge dig ud om, hvad det er, men har du selv gjort dig nogle tanker omkring det? Nej, men som sagt, min kontrakt er færdig, og jeg er åben for tilbud. Så skal jeg også måske snakke med min familie, hvad de tænker og synes. Så der er mange ting, der er med i overvejelserne her. Ja. André Tisakov, kan jeg så sige rigtig stort tillykke med hæderen her med Herbert Knox-pokalen, og måske vi ses næste år. Ja, mange tak for det. Så du, hej.